Hash. Hash er næst efter alkohol verdens mest anvendte rusmiddel, og det skyldes, at det er blevet brugt som medicin i ca. 5.000 år. Det var først i forbindelse med ungdomsoprøret i 1960'erne, at det blev rigtig populært, og det var her, hvor de unge brugte hash som et symbol på frihed og kærlighed. Rusmidlet udvindes fra hampeplanten Cannabis sativa, og det aktive stof hedder tetrahydrocannabinol, også forkortet til THC. Hash kan indtages på forskellige måder, f.eks. som en ingrediens i mad eller te, men den mest almindelige indtagelsesmetode er rygning, da rusen indtræffer hurtigt, og den er lettere at styre. Når hash ryges, passerer det aktive stof i røgen hurtigt fra lungerne over i blodet. Som det kan læses i bogen Rusmidlernes biologi, er det her muligt, da THC har en meget høj fedtopløselighed, så det kan nemt trænge igennem lungerne over i blodet. Det kan ses på kogeforløb A på billedet til højre. Og det er i det forholdsvis korte tidsrum mellem kogeforløb A og B, at THC er mest aktivt. Da THC er fedtopløselig, kan det ikke blande sig i fri form med blodets vandfase, så derfor bindes det til nogle proteinstoffer, der er vandopløselige i blodet. Og så efter stoffet er i blodbanen, så trænger det over i fedtvævet, og det er her rusen begynder at falde. Og omkring 4 timer efter hashen er indtaget, begynder det langsomt at afgives til blodet igen, hvorefter det udskilles. Når THC transporteres til hjernen, bindes det til cannabinoidreceptorer. Da THC's bindingsevne til disse receptorer er meget stor, skal der en meget lille mængde THC til for at fremkalde en rusvirkning. I hjernen påvirker THC både det sympatiske og det parasympatiske system, som tilsammen udgør det autonome nervesystem. Mange af de fysiologiske effekter er knyttet hertil, som f.eks. øget puls, røde øjne og tørst. Hash virker sløvende. Det svækker din reaktionsevne, og det bliver sværere at gennemføre komplekse og hurtige bevægelser. Man får sværere ved indlæring, og hukommelsen bliver dårligere. Dette skyldes, at der er mange cannabinoidreceptorer i hippocampus, som spiller en væsentlig rolle i forbindelse med indlæring og hukommelse i hjernen. Som jeg nævnte tidligere, kan ens puls stige. Den kan stige helt op til 180 slag i minuttet, og det får hjertets ildbehov til at stige meget. De røde øjne skyldes, at blodkarrene i øjnene udvides, og tørsten skyldes, at slimhinderne udtørrer. På længere sigt har hash en dårligere effekt på f.eks. hukommelsen. Hvis man under hashrusen lærer noget, bliver man dårligere til det, man har lært efter afgiftning. Det er beskrevet i et forsøg fra Rusmidlernes biologi. Forsøget gik ud på, at et tvillingepar skulle lære 16-tabellen, hvor den ene tvilling er påvirket af hash, og den anden er ikke. Efter noget tid testede man tvillingerne, og det var ikke nogen overraskelse, at tvillingen, der ikke var påvirket, havde flest rigtige svar, og svarene kom også hurtigere. Efter tvillingen, der var påvirket af hash, var afgiftet, blev de testet igen. Den her gang klarede tvillingen, der var påvirket af hash, sig dårligere, end da han var påvirket. Hash er klassificeret som narkotika, og det er i Danmark ulovligt at indtage stoffet. Alligevel er det ifølge European Drug Report 2014 hver tredje dansker, der ryger det. Og det er væsentligt flere end i Holland, hvor stoffet er lovligt, og det kun er en fjerdedel, der ryger det. Der har i den seneste tid været debat om, hvorvidt hash skal legaliseres i Danmark, men som det er lige nu, ser det ikke ud til, at det bliver legaliseret lige foreløbig.